Hej, mit navn er Michael Olsen, og jeg sidder her med Gustav Fossum og Thomas Derej, og i dag skal vi diskutere sort arbejde. Thomas, hvad mener du om sort arbejde? Jeg mener, at det er rigtig godt for samfundet. Så kan hvert menneske tjene mange flere penge og forsørge deres familie. Og hvorfor er det, man kan det? Det er på grund af, at man ikke får regning, så man kommer til at få alle penge i lommen. I lommen. Og så man skal ikke betale skat af det? Nej, det skal man ikke. Hvad mener du om det, Gustav? Jeg er så enig, vi har brug for skatten. Hvis det kan godt være, at den enkelte borger bliver rigere, og til gengæld så bliver samfundet så fattigere. Vi har brug for pengene. Hvis vi havde de penge, som der bliver brugt til sort arbejde i dag, så kunne vi give 22.000 nye sygeplejersker arbejde. Og det kunne være godt for samfundet. Det har vi brug for faktisk. Så jeg synes, sort arbejde, det burde ikke være til i Danmark. Det har vi i hvert fald ikke brug for. Så nu taler du om samfundet. Så hvis alle mennesker tjener på sort arbejde, og alle personer arbejder med sort arbejde, så vil alle tjene flere penge, og det vil jo gøre samfundet rigere. Det vil det faktisk ikke, fordi dem, der får sort arbejde, de får det jo af en, ikke? Så de får sort arbejde bliver fattigere, og så får alle bare penge for den anden, og så bliver samfundet ikke rigere. Det bliver i hvert fald ikke rigere. Det kan godt være, at det ligger på standarden, men det bliver i hvert fald ikke rigere. Så det vil ikke komme flere penge til Danmark af at lave sort arbejde? Nej, alle pengene vil bare blive i Danmark. Ja. Så det vil bare fordeles anderledes. Ja, hvem vil også være landmand, hvis man kan have sort arbejde? Så jeg tror heller ikke, at vi vil få pengene sådan udefra. Nej. Så Danmark vil ikke blive rigere af at få mere sort arbejde? Det vil ikke blive rigere, nej. Hvad mener du om det, Thomas? Jamen dem der betaler for sort arbejde, det er ofte de vælgende personer i Danmark. Og jeg tror ikke, de kommer til at miste penge. Så jeg tror virkelig, at det kommer til at hæve samfundsindkomst, og derfor vi gør Danmark meget rigere end det er nu. Så du har faktisk USA som forbillede? Ja, det har jeg. Kan du prøve at forklare lidt om deres velfærdssamfund? Jamen, de har jo en meget individuel indkomst, og de har deres egen forsikringer, som de selv skal betale. Det er selvfølgelig lidt dyrt, men det kan de godt betale, jeg tror. Så de betaler mindre i skat, men skal sørge mere for sig selv? Ja. Okay. Og hvad mener du om det velfærdssamfund? Tror du, det vil være godt for Danmark? Ja, det tror jeg, fordi at Danmark kommer til at blive meget rigere, så de kommer til at betale. Det kommer til at være rimelig nemt at betale så mange penge, så jeg tror slet ikke, de kommer til at gøre noget ved velfærdssamfundet. Så du mener altså, at hvis vi tog det amerikanske velfærdssamfund til os, så ville Danmark blive endnu rigere? Ja. Fordi at vi ikke skal give så mange penge til velfærdssamfundet? Ja. Hvad mener du om det, Gustav? Jeg er så igen meget uenig. Jeg tror, at de rige vil blive rigere, og de fattige vil blive fattigere, fordi vi har jo ikke råd til at tage os af de fattige, fordi staten har ikke nok penge til det. Så vi er ikke rigtig nok til at hjælpe de fattige på vej. Hvad tror du, der vil ske med de fattige? Enten vil de dø af sult. Jeg tror også, at måske priserne vil stige, hvis alle havde sort arbejde. Så vil alle rige, og så tror jeg, at priserne vil stige helt vildt. Og så også dem, der søger studiepenge, de kan jo ikke få nok, fordi staten har ikke nok penge til at betale det. Så jeg tror igen. Ja, Thomas, hvad tror du, der vil ske med dem, der er under uddannelse, hvis at sort arbejde bliver lovligt i Danmark? Jeg tror, at det vil gå fint, fordi at forældrene til den her studerende vil jo også tjene flere penge, og derfor kunne forsørge den her studerende, så jeg tror ikke, det vil være noget problem med det. Tror du, der vil nogen i Danmark, selv hvis sort arbejde blev lovligt, tror du så, der vil være nogen, der ikke vil lave sort arbejde alligevel? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det vil blive fristet af pengene. Hvad tror du? Jeg tror også, pengene vil friste, men jeg tror, det er dårligt. Det er en dårlig fristelse. Jeg tror, at Danmark ville gå konkurs om nogle år, hvis vi havde sort arbejde.